Jeg sidder her på mit faste sted, tager så min computer frem. Lige pludselig viser den sort, den er møgbeskidt og ligner lort. Jeg tager mit vinduespus frem med rens, jeg sprøjter på den, og lige pludselig har jeg den her fantastiske klud. Jeg tør på skærmen, og så ser den pæn ud. Den har faktisk ikke noget batteri, så den virker måske ikke. Men nu pusser jeg sidder her med den på mit skød. Den virker faktisk rimelig sød. Jeg pusser lidt på den, ja. Jeg tager batteriet frem, og så lige pludselig jeg har sat batteriet i nu. Jeg tænder for den og ser om den virker. Den virker. Kan næsten ikke vente. Den siger, jeg har slukket den forkert ned, men det er fordi jeg har taget batteriet ud. Den viser Windows, den starter, men nu ligner den også et kamera, som er hurtigt. Aseren kan næsten ikke vente. Køb den for 2.500 nu. Den virker faktisk rimelig godt. Den er ikke som andre computer virker som snart. Den starter optimalt, og den ser fed ud. Jeg har også kun renset den med min klud. Køb den nu. Like denne video, hvis du kan lide den her fremragende sang. Jeg synes min computer, den lugter lidt brand. Køb den nu.